Goddag, mit navn det er Claus Mortensen, og jeg vil byde dig velkommen til Ølmanden. Jeg er lokalformand for Danske Ølentusiaster her i Kolding, og så sidder jeg også i Danske Ølentusiasters landsbestyrelse. I dag skal vi smage hele fire øl, og hvad er det så for nogle øl, vi skal smage i dag? Jo, det er stout og porter. Det er rigtig stærke øl med stor smagsdybde, og det er rigtig vinterøl, som passer her til årstiden. Ja, hvad er forskellen på porter og stout? For det første, så ligheden er der også. Det er, at det er øl med stor smagsdybde og høj alkoholprocent. Men forskellen, det er, at farven har bare en anden lyd. Er der overhovedet en forskel? Ja, det er der. Eller er der? Det er der meget stor uenighed og diskussion om. Der er nok flere ligheder, end der er forskelle. Hvad hedder det oprindeligt, hvis vi går tilbage i tiden? Så skal vi tilbage i 1800-tallet, altså før 1. verdenskrig. Der betød stout simpelthen, at det var bryggeriets stærkeste øl. Den kaldte man altid en stout. Og stout betyder jo stærk og kraftig. Porter, derimod, det var sådan nogle øl, man begyndte at brygge til dragerne eller portørerne, som arbejdede blandt andet på banegårdene, som kom frem dengang. Folk de rejste jo dengang med kæmpe store kufferter og store dragkister, når de skulle ud og rejse langvejs. Og det havde man simpelthen ansat folk på banegårdene til at slæbe rundt på det her bagage for folk og spære dem ud til karreterne, som de skulle køre videre i. Og når de skulle have pause, de her drager, jamen så skulle de jo have noget rigtig stærkt og nærende øl. Så derfor så bryggede man en porter til dem. Men lad os gå i gang med de fire øl, vi skal smage på i dag. Ølmandens øl, så lad os nu endelig få smagt på den første øl da. Og den har jeg her. Det er en årgangsøl fra Vibro. Den hedder 2014, og det er jo året, vi lige er startet på. Hvad hedder det? Den er nummereret. Flaskerne er simpelthen nummereret, så der bliver kun lavet det ene bryg hvert år. Vi hælder noget øl op her, som ser dejligt lyst og frisk ud. Det ligner en helt almindelig pilsner. Det er også en pilsner, men en særlig stærk pilsner-type. Det er en 10,6% i alkohol. Den dufter sødlig og frisk. Der var ikke ret meget skum at se, men lad os smage på den. Den smager dejligt. Det er en øl, som den smager, man får en til at tænke på en frisk blomstereng om sommeren. Den har en meget sødlig og dejlig smag. Den er også lidt humlet. Den her store del af humlen, der er tilsat, gør den, sådan, giver den her friske blomstersmag. Øllen her er en ekstra stærk pilsnerøl, og brygget efter pilsnermetoden med pilsnermalt. I 1989, da man startede med at lave de her øl her, der bestemte man sig for, at den skulle have en 0,1% alkohol ekstra oveni hver gang. Og man startede nede omkring 8% alkohol, og man har så smidt lidt mere alkohol på hver år. Men i år 2000, der bestemte man sig så for, at nu var den op på 10,6%, og så stoppede man der, og det har der øllen ligget på siden. Det er simpelthen Danmarks stærkeste pilsner, det her. Etiketten er en ny kunstner, der dekorerer den hvert år på den her årgangsøl, og det er en Søren Benke. Han har her lavet et tårn, som er ved at bygge. Det er et byggetårn, som er ved at bygge et tårn af øl. En kæmpe stor ølflaske, som indeholder den her dejlige øl. Øllen her, det er en 33 cl flaske. Den har som sagt den der stærke alkoholprocent på 10,6. Den koster omkring en 12-14 kroner. Og føres blandt andet i Liva supermarkedet her i byen. Men den fås en lang række steder. Det er en øl, der jeg vil anbefale kunne være god til kogt torsk, østers og andre fiskeretter. Skål!
Det var alt for Vibro. Ølmandens ølsahan. Den næste øl, vi skal smage, er fra Refsvindinge. Refsvindinge ligger lige uden for Ørbæk, som igen ligger lige uden for Nyborg på Østfyn. Refsvindinge bryggeri og maltrøgeri, hvad hedder det, startede i 1885 og er et gammelt familieejet bryggeri i fjerde generation. Men den første pilsner bryggede man faktisk først en gang i 1980'erne, og op til da havde man kun udelukkende brygget hvidøl. Bryggeriet er mest kendt for at brygge gamle danske øltyper, for eksempel deres skibsøl, en meget røget sag, men også er de kendt for at være nogle af de første på det danske marked med en traditionel ale-øl, deres AZ ale nummer 16, og så har de brygget Mors Stout. Det er en stout, som vi skal smage her i dag, og den er fra 2003. Hvad hedder det? Vi har flasken her. Det er jo Mors Stout. Det er en let stout, som er let drikkelig. Jeg synes, vi har en rigtig flot etikette her med en stregtegning af en smuk kvinde set bagfra. Så det er mor i hendes bedste figur her. Denne her øl vandt faktisk Danske Ølentusiasters pris Årets Ølnyhed 2003. Der blev den kort. Så det er en øl, der er faldet i mange smag. Lad os få den åbnet. Og vi hælder lidt op. Det er noget sort tjære, kan vi nok se her. En rigtig sort stout. Den er umulig at se ret langt igennem. Lille flot let skum. Skål. Dufter lidt sødlig og har en lidt skarp, men alligevel stavtens blødme. Stavtens blødhed og lidt mindelse om kaffe. Jeg synes, det her det er en dejlig øl. Det, jeg kan fortælle om den også, det er, at tilbage i 2002, var jeg 2002-2003, det var i 2003, var jeg til på på Refsvindinge, og jeg var over at hente nogle øl derovre og havde fået fyldt bagagerummet med nogle forskellige øl, jeg skulle have med til en butik, og jeg bliver så inviteret med ind i køkkenet på bryggeriet af John Rasmussen og hans kone Ellen, hvor vi så sidder og nyder en ale nummer 16. Men da vi kom halvvejs igennem den, så springer John pludselig op og siger, jeg har sat en ny øl over, du simpelthen skal smage, siger han så. Og så drøner han ud på bryggeriet og kommer tilbage med en kande øl, som han har tappet direkte fra lagertanken. Den var ikke færdiglagret, undskyld han så med, men jeg skulle lige smage den. Og han hældte et stort dejligt glas op til mig, og jeg smagte den her øl og sagde, den er jo helt fantastisk. Jeg tror, I får lige så stor succes med den her øl, som I har med ale nummer 16. Spåede jeg. Og det gik jo heller ikke værre eller bedre end, at i det år, der blev den så kåret som, Danmarks bedste ølnyhed 2003. På daværende tidspunkt var der kun 67 forskellige danske ølnyheder på markedet det år. Og nu her, 10 år efter, er vi faktisk helt op på 838 forskellige danske øl, der kom på markedet i 2013. Dem kan du i øvrigt gå ind og stemme på Danske Ølentusiasters hjemmeside, ale.dk, hvis du er medlem af Ølentusiasterne. Men det er jo fantastisk at tænke sig, at der i løbet af de 10 år er sket sådan en rivende udvikling inden for øl. Skål igen. Mors Stout her har en alkoholprocent på 5,7. Det er faktisk forholdsvis lav alkoholprocent af sådan en stout øl at være. Den er let drikkelig, og jeg vil betegne det som en begynderstout. Altså her kan selv uøvede kvinder også være med. Og jeg har faktisk mødt mange kvinder, som normalt ikke kan lide øl, men den her kan de altså godt lide. Den koster 8-10 kroner i butikkerne.
Det er en 33 centiliters flaske, men den fås også i 50 centiliters flasker. Og de priser, jeg nævner, det er for 33 centiliters, men man kan støde på den både i halv liters og 33 centiliters. Som sagt fås den de fleste steder, og det er en øl, jeg varmt kan anbefale. Skål. Ølmandens ølsahan. Den næste øl, vi skal smage, er en Limfjordsporter, som kommer fra Thisted Bryghus på Thy. Thisted Bryghus, de er kendt for deres vildt festlige årlige generalforsamlinger og for deres sjove udflugter med porseplukning, hvor de går ud i landskabet og plukker porser til deres porseguldøl. Bryggeriet startede i 1905 og er ikke bare kendt i Thy og i Thisted, på Thistedegnen, men i hele Danmark for deres blandt andet økologiske ølserie. De var de første i Danmark, som producerede økologiske øl, og de første økoøl kom på markedet i 1995. Lad os smage på den her Limfjordsporter. Det her Limfjordsporter, det er faktisk en øl, som oven i købet har en fanklub. Limfjordsporterlaget, som har en 80-100 medlemmer, verdens bedst smagende lav. Hvad hedder det? Det eneste formål, de er dannet for, er simpelthen til Limfjordsporterens bevarelse. Øllen her har en rigtig spændende klassisk etiket, og lad os få den åbnet. Vi ser igen noget rigtig sort tjære her. Det er typisk for stauder, at de har det, og porter. Nu startede vi jo med at fortælle lidt om det her med forskellen og ligheden mellem porter og stout. Og her har vi igen noget, der giver anledning til forvirring, nemlig Limfjords Porter hedder den, men det er en dobbelt brown stout. Så der er forskel og der er ligheder. Skål. Her har vi en rigtig dejlig, men meget speciel porter. Den har brygget på noget røgmalt. Røgmalt, som i øvrigt stammer fra det førnævnte bryggeri, Revs Vindinge Bryggeri og Maltrøgeri. De får faktisk leveret deres røgmalt deroverfra. Og det træder rigtig kraftigt og typisk igennem i den her øl. Men der er også noter af lakrids og... Det er virkelig en dejlig og unik øl, det her. Limfjordsporteren her, som vi smager nu, kommer egentlig oprindeligt fra Aalborg Bryggeriet Urban. Det lukkede i 1986, og der købte Thisted Bryghus opskriften og navnet på den her øl, og man relancerede den i 1989. I 28 år var den legendariske brygmester og direktør Peter Klemmensen ansat på Thisted Bryghus, og han eksperimenterede faktisk med opskriften her på Limfjordsporter i henved 7 år eller sådan noget, og kom så frem til det, han mente måtte være det perfekte resultat, som vi har nu her. Og jeg synes virkelig også, han har gjort det godt. Det var simpelthen den gamle brygmester Storps hjertebarn, den her øl. Denne her Limfjordsporter kan bruges til kraftige retter. Den er også god til ostebord. Der vil jeg anbefale stærke blåskimmelsost og lignende. Man kan faktisk også lave noget lækker snack med den her øl. Hvis man tager en fjerdedel deciliter soja og en hel deciliter Limfjordsporter og cirka et kilos mandler, så rister man mandlerne af i ovnen. Det er cirka et kvarter ved 180-200 grader. Og så hælder man sojaen og limfjordsporteren op i en gryde og koger det ned til cirka en fjerdedel. Og så blander man mandlerne ned i væsken og strører noget groft havsalt på. Så får man nogle rigtig lækre mandler, som smager af den her stout her, og det kan jeg varmt anbefale at prøve. Det er en rigtig god snack. Ølmandens ølsahan. Denne her øl har en alkoholprocent på 7,9,
Og det er jo nogle stærke øl, vi smager i dag. Den koster en 11-12 kroner i butikkerne, kan købes et lang række steder. Øllen kan blandt andet fås i Livas Stormarked og en lang række vinforretninger rundt i byen. Det er en 33 centiliters flaske. Den har også været lanceret i en halv liters flaske, altså 50 centiliter, med et helt nyt etiketdesign, men det har ikke slået rigtig an, så man er gået tilbage til den klassiske flaske. Holdbarheden er cirka et par år på denne her. Jeg tror godt, den kan tåle at ligge lidt længere. Skål på Limfjordsporteren, og vi går nu over til den sidste øl om lidt. Vi smider resten af Limfjordsporteren på hylden. Det næste øl, vi skal smage, er noget grimme noget. Det er en Ugly Dog, og Ugly Dog er en serie fra Indslev Bryggeri, som Indslev ligger ved Nørre Åby, lige lidt uden for Middelfart på Vestfyn. Og bryggeriet er oprindeligt startet tilbage i 1897. Og har så været i familieeje. Man lukkede i 1990, men der havde man ikke brugt øl siden 1973. I de sidste år der brugte man udelukkende sodavand, og før det havde det været et hvidølsbryggeri. I 2006 genoprettede man så bryggeriet, og det er Anders Busse Rasmussen, der har startet bryggeriet op igen. Og han er også i familie med de oprindelige stifter og ejere. Ugly Dog er som sagt en serie, som man laver på Indslev Bryggeriet. Og Indslevs oprindelige logo, det er en smuk, smuk svane. Og det foregår jo på Fyn, det her. Og vi kender jo alle sammen H.C. Andersen, som har hans eventyr, Den Grimme Ælling. Så hvad var mere nærliggende, når man havde en svane som logo, end at kalde sit næste brand for en Ugly Dog? Og den skal vi nu smage. Vi har øllen her. Og fra Ugly Dog Brewing, det er en Imperial Vanilla Coffee Porter. Og det er en virkelig spændende øl, synes jeg. Den her øl har så også vundet Danske Ølentusiasters årets ølnyhedspris, og det gjorde den her sidste år, 2012. I løbet af 2012, den blev så kort i 13. Hvad hedder det? Det er en 33 centiliters flaske, og den skal vi da for søren have hul på i en fart, så vi får smagt på varen. En dejlig blød duft. En rigtig mørk øl igen også har vi her, med et flot skum på. Den er virkelig lækker. Den smager godt. Den smager rigtig meget, meget af kaffe, den her. Den har en rigtig god kaffesmag. Den har noter af lakrids og har en rigtig flot dybde. Det er virkelig, virkelig en lækker øl, det her. Ølmandens Ølsahar. Det var dagens fire spændende porter og stout og øl. Jeg vil sige tak for i dag. Jeg håber, I har nyt at følge med, og I vil gå ud og finde nogle af de her gode vinterøl. Den her Imperial Vanilla Coffee Porter kan nok holde sig et par år, er der anbefalet 1,5 til 2 år, men jeg er sikker på, at den kan holde sig noget længere. Skål, og mange tak for i dag. Up.